og spørge, hvad er det her egentlig til? Jeg ser også godt ud. Jeg har været ude på noget, der er meget her. Ja, tak. Var det det ene? Kæft, jeg var god, mand. Skal jeg bare være? Så I helst, skal jeg bare være? Og det er op med det røg, og det er meget, det er bang, og en gang til. Også en gang, man kan godt flette mine fingre ind, når man siger det.